Fy for satan. Tro mig, jeg er ikke den eneste færdselsbetjent, der er på gaden i dag. Claus er på aftenpatrulje. Der er ikke meget trafik på Helsingør Motorvejen, da en Passat overhaler ham med 150 km/t. Der er Silbækstavl ved frakørsel i Hornbækvejen. Det vejarbejdsområde til 70 km/t. Se, nu kommer den hastighed, så er der ikke en, der kører 80 km/t. Kan du se, nu fik han sgu en rygbil ud for at undgå at køre op med i. Det er bestemt ikke nogen god idé at køre på den måde. Vi ligger her og kører tæt på 160. 120 i snit, hvor der er 70. Jamen 120 her, det giver en ting fra at tage kørekortet. Han kører cirka 70% over den tilladte hastighed. Nu fordi det er så mørkt, så følger vi ham helt op til næste frakørsel, og så hiver vi ham ind der. Det skal vise sig, at føreren ikke reagerer som de fleste, når de møder færdselspolitiet. God aften. Færdselspolitiet, jeg får lov at se kørekortet. Du kører for stærkt. Ja, det gør jeg. Jeg har målt op i vejarbejdsområdet, hvor der er 70. Der er målt til 120 gennemsnitsfart. Det afviser du ikke helt? Nej. Okay. Nej. Bilisten her erkender blankt og også klar til en grundig snak med Claus. Skal jeg fortælle dig, hvorfor? Ja, hvorfor hvad? Der lå en bag mig, der kørte også pisse hurtigt. Jeg tænker bare, det er nok en, der kommer så nogle gange, selvom man kører. Jeg kørte måske 140-150 stykker. Ja, og der kommer så nogle gange nogen. De vil altså hurtigt nu, ikke? Så kører de 200 steder, hvor jeg... Så må jeg sidde og spærre, ikke? Ja, det var der startede med. Ja, så var politiet. Ja. Det ved jeg jo ikke, vel? Jamen, han tager meget let på det, og jeg tror... Han mener nok, at han er fuldstændig styr over det, og jamen, det er bare sådan, det gør. Han kører stærkt, og så længe der ikke sker noget ved det, så bliver han bare ved med det. Jamen, det har jeg, altså... Jeg skal ikke lægge skue på. Nej. Jeg kan godt lide at køre stærkt. Ja. Så er det var. Godt nok, men 120 km/t i 70 zone, det er jo med en overskridelse på mere end 60%, så du står til en betinget frakendelse af dit kørekort og en kontrollerende køreprøve. Jeg tror altså ikke, politiet vil se mig. Gud, jo, du. Det skal du høre min far, han griner, når han kommer i lufthavnen hen. Jeg synes, det var der, det kom der. Men altså, jeg er ligeglad, det skiller ikke en skid. Nej, det var... De 70 til 120, det er jo der, den alle den slår. Ja. Det har kørt herude, mand. Det har givet mig en bøde på, ja. Ja, det har givet en okay bøde at klippe kørekortet. Han er noget anderledes end de sædvanlige folk, der er inde i bilen, der kører for stærkt. Fy for satan. Fartsynderen holder humøret højt, selvom han nu skal generhverve sit kørekort. For satan, det er ikke godt. Og han har stadig meget at tale med Claus om. Jeg vil så også sige, at eneste sted, jeg normalt kører stærkt, det er motoren. Det er jo så altid noget, du kan styre. Der er altså børn, ikke? Ja. Og inde i byen, hvis du skal ligge og køre som psykopat i jord, det jeg siger med de unge mennesker, hvor de ligger ligesom nede på Strandvejen, hvor der lige er to herfor. De fik jeg sikkert hjemme i gamle strand og nye strand, tror jeg. 2 dage efter jeg var dernede. Der er naboer overfor, de har fået en igennem hele tiden. Følt mig helt heroppe på Kokdal. Og der sagde mig, at den går så højt, tror jeg, til at fælde mig det. Han er rigtig snaksalig, ja. Altså, han har godt nok aftalt at køre for stærkt på grund af det, og da jeg prøver sådan ligesom at hensyn til det for at få ham videre, så jamen det gør ikke noget. De må bare vente, så snakker han videre. Så. Jeg kørte 145. Der er jo sådan hele. God tur til lufthavnen, kør på sigt, ikke? Det kunne jo... Tro mig, jeg er ikke den eneste færdselsbetjent, der er på gaden i dag. Nu, stadigvæk, så kør på sigt, ikke? Men vi fortsætter stille og roligt og god. Det er godt. Så det tager sgu ikke stille og roligt, og jeg er blevet taget sådan en del. Altså, de gør kun deres samme, ligesom jeg går på arbejde hver dag og laver min bil, der skader på min bil eller hvad. Det er det samme. Det her, det er jo bare, ja, sådan er det, hvor han er på pletten, da jeg var der, altså.